Synes du grundlæggende, at man skal holde fast i at spille det i Katar? Nogen vil jo have det fjernet fra Katar. Jamen altså, hvis det bliver beslutningen, at det skal fjernes fra Katar, så synes jeg, det er fint. Men hvis det bliver spillet, og det er det ser ud til, det gør, så synes jeg stadigvæk ikke, at det er det rigtige at boykotte. Og det kan vi jo komme til at tale lidt om. Men hvis der er nogen, der mener, at det skal fjernes, så derfra, og det skal spilles andet sted, så vil jeg selvfølgelig bakke det op. Hvis der skal være tale om boykots og alle sådan nogle ting, så mener jeg jo ikke, at det er en fodboldinstans. Så er det jo ikke, altså, vi i DBU har slet ikke kompetencer til at sidde og vurdere et verdenskort på, hvem overholder hvilke dele af menneskerettighederne. Jeg har selv gjort en lille, jeg ringede til Center for Menneskerettigheder på et tidspunkt. Vi kender Trine Christensen rigtig godt fra Amnesty International, som sidder med det i... Hun er generalsekretær og så videre, Amnesty International som organisation kigger på menneskerettigheder i hele verden. Og når de siger, og når vores politikere, også Jens Rode, hvis han mener, at det skal boykottes noget, så burde han jo gøre det fra Folketingets side. Og så skal det jo være en boykot af landet generelt set, synes jeg. Og det er klart, hvis der ligger nogle boykots fra vores stat og fra de internationale menneskerettighedsorganisationer, så er det jo ikke sådan, at vi står og hiver flaget og siger, nej, men vi spiller bare fodbold. Så støtter vi selvfølgelig det. Når det så er sådan, at vi skal derned, så synes jeg, det er helt vildt vigtigt, at vi fortæller og gør, hvad vi kan for at lægge pres på, som vi i øvrigt også har gjort. Og få de der små sejre, som også Trine Christensen flere gange fra Amnesty International har sagt, at små sejre i helvede er bedre end ingenting. Så det der med, at man forsøger at presse bedre forhold. Vi har haft den internationale arbejderbevægelse, har været der flere gange for at se, om vi kan forbedre forholdene, se om de kan forbedre forholdene for de arbejder, for de slavelignende tilstande, som er håbløse. Kan vi på en eller anden måde bruge det her til at skabe nogle bedre forhold? Så længe de siger, at det er den bedste måde at gøre på, så læner jeg mig op af det, fordi de ved meget mere om det, end jeg gør. Det er klart, hvis vi kommer dertil, at det skal være en boykot, eller at vi skal helt fordømme nogle ting, så kommer det ikke fra sportens verden. Det må komme fra nogle politiske instanser og nogle menneskerettighedsorganisationer i verden, som siger, at det bedste, vi kan gøre for at gøre det bedre, det er at helt blive væk. Indtil da, så mener jeg, at vi skal lytte til det, og at vi skal gøre, hvad vi kan for at påvirke i den retning. Vi synes, ved at vise, hvem vi er. Så jeg tror, hvis vi kommer ned og viser, hvordan vi er over for den måde, vi og forholder os til det, og fortæller om det, så tror jeg, at vi kan påvirke tingene rigtig meget. Dem, der så er lidt efter DBU, eller lidt kritisk over for den holdning, som de også har givet udtryk for, det er jo, at vi mener, at det bliver også en måde at skubbe ansvaret fra sig, og så ikke skulle tage stilling. Og man har jo engang hørt fra politisk hold, de har argumenteret for, at det at VM er blevet placeret i Katar, det er jo ikke en stor politisk beslutning, det er en beslutning fra sportens organer, og derfor bør det også være sportens egne forbund, der eventuelt måtte tage stilling til det. Altså at når man fra FIFA's side kan lægge det i Katar, så må DBU være det organ i Danmark, der tager stilling til det. Hvorfor er det, du ikke mener, at DBU kan gå ind og tage stilling i den her situation, eller have nogle værdier, der er så stærke, at man mener, at man godt kan tage en aktiv stillingtagen, selvom at der måske ikke er en regering eller et folketing, der presser på for det? Jamen, fordi vi ikke har kompetencer. Altså, DBU har gjort, hvad de kunne i den beslutningsproces, der har været op imod det, og har kæmpet for, at det ikke skulle ligge i Katar. Vi skal være kritiske, vi skal fortælle, hvad vi synes, og vi skal komme og vise, hvem vi er. Det tror jeg, det er den bedste måde at påvirke det på. Og så længe, at de at dem, som har forstand på det, det er det, de rådgiver os til, så synes jeg, det ville være mærkeligt, hvis vi går ud og gør noget andet, end det, som alle dem, der ved noget om det, de siger, at vi skal gøre det på den måde. Vi ser også spillere ytre sig om mange områder i øjeblikket. Vi så i går tirsdag, at der var spillere i en Champions League-kamp i Paris, som udvandrede. Det var jo for spillernes eget initiativ. Hvordan ville du have det, hvis der var en af dine spillere på landsholdet, der kom til dig og sagde, Kasper, jeg elsker at spille for det her landshold, men jeg kan simpelthen ikke se mig selv medvirke i en begivenhed, som vil være propaganda for et regime, hvis menneskesyn jeg ikke kan bakke op om, så jeg vil ikke udtages til Katar. Hvad vil du så tænke? Det vil jeg støtte fuldstændig. Det er, altså jeg kan jo godt lide
spiller med holdninger. Og hvis det er en holdning, så respekterer jeg det 100%. Så det vil jeg ikke have det store problem.